alle sammen. Så blev vi klar til at gå på. Jeg håber, lyden virker og lyset er på. Jeg har glædet mig rigtig meget til at holde strikkecafé sammen med jer i dag. Her i Stof og Sy kører verden videre, ligesom den gør der udenfor. Vi er jo stadigvæk ramt af corona. Vi havde håbet på, at vi kunne have mennesker herinde omkring os i dag. Men tiden er altså ikke moden endnu til, at vi skal være mange samlet. Og vi ved jo, når vi sidder og strikker, så er vi tæt sammen. Så igen laver vi en online udgave her på Facebook, og jeg håber virkelig, I er med derude, og I byder ind undervejs, så vi næsten har det samme fornemmelse, som når vi plejer at sidde hernede omkring. Så jeg kunne rigtig godt tænke mig at høre, hvor omkring i verden I kommer fra. Jeg står jo her midt i Skanderborg i Stof og Sy, og I må gerne skrive, hvilken by I ser med fra. Håber, I har styr på kaffen. Og måske lidt kage til, fordi det er jo det, vi plejer at nyde, når vi har café. Jeg vil lige præsentere teamet, der er med i dag her på den her søndag. Lone kommer lige ind forbi her. Hun er vores kamerakvinde, hedder det i disse sexistiske tider. Og Anne Mette, hun sidder med IT'en og sidder og holder styr på kommentarerne. Så og svarer og lægger link ind undervejs. Og Mutti, kom du bare med ind også. Jeg har taget min mor med på arbejde i dag. Hun sørger for, at vi andre vi får kaffe, og når der er et eller andet, vi mangler, så sprinter hun rundt stille og roligt og henter de ting, vi skal se. Hvordan siger I til lyden? Er den okay? Skratter det? Rumsterer jeg? Er der overhovedet nogen, der tør sige noget, eller står vi her helt alene i verden? Bianca, hun sidder med chokolade og kaffe her i Skanderborg, klar, og vi har fra... Bianca, hun sidder med chokolade og kaffe og klar. Det er dejligt at høre, Bianca. Vi har nogen med fra København, Østerbro og Østerskærlinge på Sydfyn og Vejle. Og nu rolig, fordi jeg skal huske at sige alt det, du siger, Annemette. København, Østerbro, Østerskærlinge og Vejle. Det lyder bare rigtig, rigtig herligt. Horsens er der også nogen med fra. Okay. Så lad os bruge den næste lille time fornuftigt. Jeg vil simpelthen vise jer en masse af de nyheder, der er kommet. Og der er rigtig meget at tage af. Hvad siger Anne Mette? God lyd. God lyd, bliver der sagt. Det var dejligt, men jeg lader være med at synge. Nå, vi tager hul på bylden. Og husk undervejs endelig at komme med kommentarer og spørg. Ligesom hvis I havde været herinde omkring. Det første, jeg vil vise jer, det er en model, jeg lige har strikket. Den er sådan set næsten varm endnu. Det er et af vores nye garner fra Lana Grossa. Lana Grossa har lavet en kvalitet i samarbejde med Lala Berlin. Et mangeårigt samarbejde, de nyder rigtig godt af, fordi Lala Berlin er jo super kendt i færdigvareverdenen med de flotte pasmina-tørklæder. Men de designer altså nogle garner fra Lana Grossa. Og her er det den, der hedder Lovely Cotton Incerto. Og det er sådan et tubegarn, hvor ulden er pustet ind i. Og så er der nogle effekter med farveblis ind i garnet. Nu kommer jeg tæt på kameraet. Nu må I sige stop, hvis jeg ikke skal gå tættere på. Her, ja. Her er nogle af de fine farver, men altså som får det her lidt hand-dyed look. Det er ikke hand-dyed i denne her udgave, men med de flotte farver i. Modellen. Den er i Lookbook. Lookbook, som er et af de hæfter, der er kommet fra Lana Grossa, og det er selvfølgelig oversat til dansk. Nu skal jeg vise jer, hvordan den så ud, fordi jeg kan jo ikke lige lade være med at lave en lille smule om. Det er ingen hemmelighed, at jeg er kommet i den alder, hvor jeg også er blevet en varm pige. Og modellen den ser sådan her ud. Og den har lange ærmer, og den har en mega høj skorstenskrave. Men med alt det her vesteslip over, der er gang i, så tænker jeg, at den her model vil altså være lige så smart uden ærmerne. Så simpelthen bare lad være med at strikke ærmerne, og så kun lave kraven om 4-5 cm høj i stedet for. Så kan vi komme af med varmen. Så den bliver god både over lette kjoler med flæseærmer, blonde toppe osv. Og fine snoninger og halvpatent heroppe. Den er faktisk rimelig enkel at strikke. Der er ikke så meget halløj med ind- og udtagninger. Det er simpelthen kontrasten i strikken, der gør, at den bliver bredere heroppe i toppen. Så en fin model her i Lala Berlin. Lovely Cotton Incerto hedder den. Alle vores modeller, vi viser i dag,
kan I finde inde på vores hjemmeside under modeller, eller under strikkekits, siger jeg noget forkert. Undskyld, vi tager den lige igen. Under garn, strikkekit og damer, der har vi sørget for at lægge modellerne ind, så I kan se, hvad garn og hvor meget der skal til, og hvad de løber op i. Og når vi nu er i det der med, hvad de løber op i, så fra Belgien får jeg lige at vide, nu er der nogen med. Fra Belgien og fra Læsø, sagde du? Ja. Ja, velkommen til. Det er dejligt, de vil være med. Men det der med, hvad tingene løber op i, der har vi jo lavet en rabatkode. Vender jeg den rigtigt, og der er ikke noget, der er spejlvend for jer den her gang. Det er jo godt. Denne her rabatkode kan bruges i dag og i morgen, altså ind til mandag aften kl. 23.59. Hvis I ønsker at handle, så når I kommer om og taster navnet ind, så skal I nede ved rabatkode skrive efterår 2020. Det er med store bogstaver. Og så er det vigtigt at trykke på den knap, der hedder indløs, ellers bliver koden ikke aktiveret. Koden giver 10% rabat på hele vores sortiment. Strikkepind, garn, strikkemønstre, stof, symaskiner, overlocker, hele vores sortiment. Bortset fra, hvis varen er nedsat i forvejen. Så det er en, I kan skrive ned og bruge altså i dag og i morgen indtil kl. 23.59. En anden nyhed fra Lana Grossa er de her skønne hand-dyed garner. De kom her i sensommeren, og hand-dyed er jo håndfarvet. Det vil sige, at garnerne bliver lagt op i fed, og så bliver de farvet i plamager, og det giver de her meget forskellige farvespil. Her har jeg en lille prøve, der er strikket op. Det er to forskellige farver, vi lige har strikket her. Sådan. Og det giver jo altså et super fint, ensartet spil, selvom de ser meget forskellige ud, når vi ser nøglerne. Lone har hjulpet med at strikke en flot krave. Denne her, som er i brioche-teknik. Det vil sige, at det er halvpatent med to farver, og giver altså et helt fantastisk farvespil. Så her er det en mørk bund og en meget skraldebangefarvet oppe i toppen af halvpatenten. Vi har faktisk lavet en video på YouTube, der viser, hvordan man strikker det her. Det ser lidt indviklet ud, men det er faktisk ikke så svært. Hand-dyed kvaliteterne, de er i den kvalitet, vi kender rigtig godt. Det hedder cool wool, som er en ren merino uld. Det vil sige, at vi har ensfarvede garner, der matcher. Så er de i cool wool big. Det er den pind 3,5-4, også ren merino uld. Så er de i ecopuno, som er bomuld og alpaka. Og i silk her. Og i en merino kvalitet. Enten fik jeg sagt noget forkert ved en af dem, men der findes også en merino kvalitet. Og det er den, der er strømpegarns merino, altså milenweight merino. Så det er fem kvaliteter, vi kender og har i forvejen i ens farve, så det er kvaliteter, vi stoler på. Tak. Der kom lige et hæfte ind for højre, for der er et spændende hæfte lavet til de her garner, for det kan være svært at forestille sig, hvordan farvespillet bliver. Så rigtig mange fine modeller. Skal vi lige se. Her er bare enkle pulsvarmer og huer. I må endelig kommentere, om jeg snakker for hurtigt, for langsomt, eller noget, I skal se mere dybdegående. Der er stadig folk, der hopper ind fra Silkeborg. Ja. Og Kongslev. Velkommen til fra Kongslev, Skanderborg, Silkeborg, får jeg lige at vide. Hvor mange er vi ved at være, Annemette? Kan du se det? Vi er 118. Lige nu er vi 118, så det er dælme godt, I ikke er herinde hos os alle sammen. Det er godt, I kan følge med ude fra stuen. Her er der en silk mohair bluse i det her hand-dyed. Så både store og små projekter i det her super flotte garn. Og jeg har simpelthen så meget at vise jer i dag, at jeg må sådan rydde frem og tilbage undervejs, for vi ikke helt drukner og sørme, om ikke jeg har fået en checkliste i dag og skal følge.
Nu vi lige havde fat i Ecopuno, så har vi fået strikket en cardigan her. Det er en cardigan i Ecopuno, som var i bomuld og alpaka. Denne her er lavet af en tysk strikkeblogger, der hedder Rosa P. Og vi har fået lov at oversætte den til, til det danske marked. Så vi har lavet en dansk oversættelse. Rosa P. er den tyske pendant til Petit Knit i Danmark. Og hun laver nogle fine enkle design. Rigtig sød her med flæsen. Og cardiganen er strikket top-down. Det vil sige, at vi er startet opfra, strikker ned. Der er nogle gode detaljer med I-cord-kant på forkanterne. Patentkant indvendig her. Og ellers fine udtagninger i raglan og flot flæse. Så en let og fin, lidt feminin cardigan, der kommer meget med flæser, der kommer meget med rynkede ærmer. Så et feminin snit har denne her cardigan. Her valgte vi så den klassiske grå, og vi går og lurer lidt på, om ikke vi lige skulle smække et broderi på, for det kan vi jo med vores broderimaskiner brodere på håndstrik. Det kommer nok. Her kom lige flyvende et par farver i Ecopuno. Den er i, jeg tror, i 20 farver. Dejlig let garn. Pindene er nummer 4, 4,5. Løbelængden på 50 gram er 215. Så ikke så mange nøgler, der går til sådan en cardigan. Husk, I kan se modellerne under ind på stof og sy under garn, strikkekit, damer. Og nu, vi lige havde fat i Petit Knit også, så har hun også lavet en hel del nyheder. Jeg står selv i en af dem. Det her er Novise cardiganen. Nej. Ja. Men det var nu, ja, Novise. Det er altid en opgave at følge med i Petit Knits navne. Den, jeg har på, er Novise cardiganen. Og Novise cardiganen stammer ud fra Novise sweateren, som er en rigtig god begyndertrøje. Strikket op fra og med fordelte udtagninger. Og her så i merino, nej, undskyld, mohair edition udgaven som cardigan. Altså Petit Knit Novise cardigan mohair edition. Det er en større eksamen, jeg siger, hva'? Vi har strikket den i, og det er også svært at sige, Nuvoletta. Nuvoletta. Altså i daglig tale hernede ved os, så hedder det bare Nutella-garnet, men den hedder Nuvoletta. Den er fra Lana Grossa, og der er brugt 4 nøgler til den cardigan, jeg har på. Marianne, hun siger, superflot cardigan. Tak skal du have, Marianne. Marianne siger, det er en superflot cardigan. Tak for det. Det er altså også en af mine favoritfarver, og det tror jeg, I kan se, når man rammer en farve, der bare spiller. Det er super godt med blåt. Nuvoletta består af 42 alpaka, 42 uld og 16% kunststof. Der er 250 meter i et nøgle på 50 gram. Så derfor kan man altså strikke i denne her small på 4 nøgler. Og rent faktisk vejer den kun 155 gram, så det er kun lige starten af nøgle nummer 4, man går i gang med. Vi anbefaler denne her. Jeg fik lige et stikord af Lone. Vi anbefaler netop denne her Novise cardigan til nybegynder. Og især i det her garn, fordi her er det kun med én tråd. Så den er rimelig enkel at starte op med. Mange af Petit Knits mønstre bliver opfordret til at strikke med 2 tråde, hvilket giver super flotte resultater, men er måske ikke altid det nemmeste, hvis man helt nybegynder. Så den her har vi strikket i én tråd. Og det gør altså også prismæssigt, at den ikke stikker vildt af. Det var Nuvoletta. Må jeg spørge også, hvor stor den er i størrelsen? Det finder vi lige ud af. Kan du ikke gå ind på mønstret og se? Vi finder lige ud af størrelserne. Jeg kan ikke huske lige, hvor langt den går op. Det svar kommer til Marianne. Hun spørger til, hvad størrelse den går op i. Det finder vi lige et svar på. 5XL. Var det det, du sagde? Så fra ekstra small og helt op til 5XL går Novise cardigan mohair edition. Og nu vi er i de der eksamensord, så kommer jeg her med Novise cardigan chunky edition. Og chunky
refererer jo til garntypen, at det er et pinde 6-7 garn, man strikker i, så det er i en kraftig udgave. Vi har valgt at bruge et Rowan garn til denne her. Så altså samme model, som jeg har på, men i en anden garntykkelse. Vi har brugt Brushed Fleece, som er vores favorit hyggegarn. Det er bare et garn, der arter sig rigtig flot og faktisk bliver skønnere og skønnere for hver gang, man vasker det. Vi har kjoler og cardigan i pigerne hernede, som vi har haft igennem mange år. Nogle af dem er ikke seværdige at se på mere, men hold kæft. Ej, det må jeg ikke sige. For søren, hvor er de skønne at have på. Så Brushed Fleece er absolut lækker til mohair. Det passer ikke. Chunky Edition fra Novise. Og her med nogle fine, klassiske, gamle bukseknapper på. De holder stadig ved med de her lidt melerede knapper i den lidt grove stil. Kan I fornemme farven? Den er sådan helt dus, lyng, lilla. Lone strikker den med et kæmpe smil på læberne, for vi kalder hende jo for Tante Lilla. Så har vi en kommentar her. Ja? At der er en, der ikke kan forstå, om alting skal være op og ned, fordi hun ikke synes, det sidder så pænt. Okay. Ja. Altså, det må jeg indrømme. Jeg synes faktisk ikke, man kan sætte en finger på pasformen i petit snit mønster. Og heller ikke, når vi snakker Rowan, når de strikker op fra og ned. Så jeg synes egentlig ikke, det påvirker pasformen. Nu ved jeg ikke, hvilke mønster det er. Du har prøvet. Spørgsmålet går på, at pasformen ikke er så god, når man strikker op fra og ned. Den vil jeg sige, den kan jeg faktisk ikke genkende. Jeg synes, der ligger mange konstruktionsmæssige finurligheder i at strikke op fra og ned, som gør netop, at pasformen bliver bedre. Jeg vil sige, både den der er der forskel på, at man tager ind på både for- og ærmestykket. Lone kommer lige med en kommentar her bag ved mig, at netop den her, jeg har på, der tager man ikke lige meget ud, både på forstykket og ud i ærmerne. Det vil sige, at man får altså mere sving i ærmegabet i forhold til, hvor meget man tager ud på ærmet. Og det er netop med til at give en bedre pasform, hvor vi tit, når vi strikker nedefra op, tager lige mange masker ind hele vejen. Så jeg synes ikke, det der, i hvert fald ikke med de mønstre, vi har prøvet, synes jeg ikke, det påvirker pasformen. Men om det er opfra eller ned, rent faktisk i går i vores travlhed lørdag, der stod jeg netop og snakkede med en kunde, og hun var meget i tvivl, om hun kunne finde ud af at strikke opfra og ned. Så sagde jeg, du skal bare stå på hovedet, når du strikker, så går det meget nemmere. Det var selvfølgelig bare en sjov joke. Men det er en vanesag, og jeg synes også gamle gavede strikker, vi bliver lige rusket op, at nu skal vi til at tænke lidt anderledes. Men når man kommer i gang med at strikke op fra og ned, så er det faktisk rigtig sjovt. Man kan også lave de der ting med venderækker, så man får en højere nakke bag til, for eksempel lidt af flere mønster, der er lagt ind. Så jeg synes ikke, at ligheden mellem op fra og ned ødelægger pasformen. Og jeg lige vil sige, at vi skal huske at skåle. Husk nu at tage en sip af jeres kaffe. Jeg håber, at pindene de klirer hjemme hos jer. I sidder og nørkler, mens I lytter til min tale her. Og finder noget inspiration. Så har vi en petit lidt mere. Det her er lige for at genopfriske børnemodellerne. Der er Petit Knits Ingen Degedar, altså bare en klassiker. Det er igen strikket op fra og ned, og her med en raglandtrøje. Denne her kombination er et strømpegarn og en silkmohair. Og det giver altså denne her fluffiness. Strømpegarn, vi har brugt, har de der lidt lange farveklatter, og den hedder Anello. Det her strikkekit finder I under Stof og Sy, Garn, strikkekit børn. Og netop strømpegarnerne er jo altså bare sjove at bruge både til trøjer, men selvfølgelig også til strømper. Vi har et hav af sjove strømpegarner. Virkelig mange spændende strømper, der laver alt muligt. Lange farveskift, kort farveskift, prikker. Ja, selvfølgelig. Der kommer lige et spørgsmål om, min bukser er hjemmesyet. Og det er da min yndlingsbuks, jeg har på i dag. Det er Onion 4028. Video på YouTube.
Der er en video på YouTube, som viser fuldstændig, hvordan man syr de her bukser og får perfekte lommer, der ikke gaber her. Og stoffet, det er mit yndlings italiener stof. Vi har jo en dejlig italiensk leverandør, som vi går og venter på en ordentlig portion varer fra i næste uge. Og det her, det er en af dem dernede fra. Man får simpelthen ikke bedre kvaliteter, end dem vi får derfra. Så ja, de er hjemmesyet. Og jeg tror faktisk, videoen hedder sy et par bukser på en halv time. Plus minus. Her kom lige en flot strømpegarn ind. Den har vi faktisk ikke nået at få strikket op. Det er igen Lala Berlin og Lana Grosse, der har gået i samarbejde. Det er kashmir. De to nederste er kashmir, og de to øverste er yak. Og jeg kommer lige helt tæt på kameraet, så I kan se de vanvittigt flotte farver her. Så masser af spændende strømper. Den, jeg står med i hånden her, er med nælle fibre i. Så en blanding af uld og nællefibre, og i en masse friske, sjove farver. Den ligger lige så fint her. Så bare gang i strømpestrikkeriet igen. Fik jeg vist jer den her før? Det tror jeg faktisk ikke, jeg gjorde. Det er de hand-dyed kvaliteter, vi snakkede om. Der har vi lavet strømper her også med et helt specielt mønster. Mønstret er i den hand-dyed bog, vi havde fremført sammen med de hand-dyed garner. Nej, så skal vi lige have en hen og kigge på hylden. Kan du prøve at gå hen og se og hente den rulle? Med moden med veste? Ja. Altså, vi var jo lidt inde på det med den her. Vesten har jo mange fasonger. Jeg har ikke taget de almindelige slipover ind, fordi dem kørte vi jo faktisk i hele foråret, men de er bestemt ikke passé med slipover med både rund hals og V-udskæring. Slet ikke. Jeg synes, der kommer mere feminin udtryk i dem, enten med snoninger, som her, eller med små påfærmer, så det bliver små t-shirts. Det er også noget af det, vi ser. For eksempel, jeg kan vise jer et billede i Sandnes, og det jeg skal huske at sige, spørgsmålet gik på, om jeg helt overspringer det med vesten, eller om der kommer mere med veste. Men for eksempel sådan en som den her, hvor der er en effekt på et ærme, altså en kortærmet lille effekt, eller på forsiden her, flotte snoninger. Så, og kan I fornemme hende her med puffærmer. Så stadigvæk bluser med korte ærmer eller veste er helt sikkert med i modebilledet. Der kommer til at ske meget med skjorterne, vi syr og t-shirtene med effekter med flæser og puff i ærmerne. Og så passer det godt med en vest eller kortærmet bluse over, så ikke man har de lange ærmer ned over effekterne. Så veste holder helt sikkert også de klassiske slipover med rund hals og V-hals. Dejligt med de der spørgsmål. Ja. Hæftet er, det her hæfte er det nye fra Sandnes. Det hedder 2011. Så har vi en lille, vi skal lige have Petit Knit afsluttet her. For vi har lige fokus på et garn, som vi har tilbud på. Og nu har jeg fuldstændig glemt, hvad det koster. Men det kan I gå ind og se. Der er 20% rabat. Det på det garn her, det er kashmir, og det her er lillebrors rumper. Og lillebrors rumper er den kraftige udgave af denne her lille, hedder det en sparkedragt, når ikke der er ben i, men i hvert fald en rumper. Og den er jo mega super lækker at lave til de små babyer her i denne her vinter. Garnet her er 75% regenereret kashmir, altså genbrugskashmir, og så 25% uld. Og man bruger to nøgler til sådan en lille en. 62 kroner standardpris. Normalprisen er 62 per nøgle, og der er 20% rabat på 75 lige i øjeblikket. Så den kan I finde ind under vores tilbudsgarner. Så det var lige et lille slag for. 78,62 nu. Nå, undskyld. Vi korrigerer lige. Normalprisen var 78, og den er nede i 62 med rabatten. Undskyld. Så er vi jo flagship stores for Rowan, og det er vi jo, fordi vi kører fuld sortiment for Rowan. Vi har stort set over en kam alle deres kvaliteter, og vi har
en del af bøgerne. Og de kommer susende ind her nu. Et flot arsenal af bøger er allerede kommet. Hovedhæftet er det her magasin 68. Det er altid vanvittigt inspirerende at sidde og kigge Rowans hæfter. Det er mega flot sat op. Altså det er et lille kunstværk at kigge igennem sådan en Rowans strikkebog. Og der er strikkeprojekter til både store og små projekter, tykke og tynde pinde i Rowans fabelagtige klassiske kvaliteter. Altså vi er i high-end. Ups. Hej. Bum. Det går godt. Jeg får da noget gymnastik. High-end i garn. Det er der ingen tvivl om. Man får altså vanvittigt flotte kvaliteter. Her har jeg Alpaca Classic. Det er bomuld og alpaca. Her er der en Alpaca Soft DK. Det vil sige, så det er pin 3,5-4. Så har vi Kit Classic. Det passer ikke. Jo, Kit Classic. Det er det, den hedder. Og feltet tweed her. Her har jeg nøjes med at tage 3 farver. Jeg tror, vi har 72 farver eller noget i den her helt fantastiske kvalitet. Så er der Big Wool, en ordentlig basse her til pinde 10-12 stykker. Og her vores brushed fleece, som vi havde lavet chunky. Det her er bare lige et lille udsnit af de fantastiske kvaliteter. Og jeg tror også, I kan se på farvebilledet her. Altså, det er, der er virkelig tænkt over tingene her. De fleste garner er... Rowan er jo engelsk, og udkommer af den der engelske tradition med tweedgarn og så videre. Og vi har i butikken sådan små strikkeprøver af alle kvaliteterne, så man kan fornemme, hvordan det er, de bliver, når de bliver strikket op, hvis ikke vi lige har en model strikket op i det. Bøgerne er oversat til dansk. Når man køber sådan et Rowan-hæfte, så får man en PDF-fil med danske oversættelser til. Der er sket noget nyt i år. Af en eller anden mærkelig årsag er hovedkatalogerne sat ned fra 225 kroner til 120 kroner. Så denne her kraftige strikkebog koster 120 kroner. Størrelserne går fra... og nu nævner jeg centimeter på ens overvidde. De går fra 81 cm, som jo altså virkelig ekstra small, og så op til 127 cm i overvidde. Så de spænder også rigtig vidt i størrelserne. Og bare vanvittigt flot klassisk strik. Man finder altid et projekt, man kunne tænke sig at starte på, når man bladrer igennem et Rowan-hæfte. Så har Rowan lavet sådan en simpel linje, og det er den, der hedder Mode. Mode at Rowan er det her nummer 3 hæfte, og det er fordi stilen netop i Petit Knits linje og alle de andre meget enkle strik, at Rowan går ind og laver sådan en klassisk enkel linje. Så det er faktisk muligt nu at strikke ribbede bukser, hvide bukser. Den har vi ikke lige set før, for nylig i hvert fald. Men masser af flotte både tørklæder og ponchoer og helt enkelt retstrikket. Så det er den linje Mode at Rowan står for. Og det er på samme måde med oversættelsen her på PDF-fil. Denne her, som vi har brugt som headliners for at promovere for vores strikkecafé, det er bogen, der hedder Karusel. Og her er den smukke poncho på, som vi har fået utrolig mange henvendelser på, efter vi har lagt billederne ud. Den er strikket i Alpaca Soft, som er denne her smør 40 alpaca. Altså vi snakker luksuskvalitet i alpacagarn. Og bare 2 enkle fine farver. Så det er sådan en af de mindre bøger for Rowan. Og igen med masser af vanvittigt flot strik. Mere eller mindre mønstret. Arne og Carlos, tror jeg, de fleste af jer kender. De festlige nordmænd. De er også involveret i Rowan og har lavet et katalog med nordisk islet, men altså på en helt anden måde, end vi tænker nordisk. Det her er ikke Marius svætter overhovedet. Der er faktisk et billede af deres folkevogn. Ja, selvfølgelig er det taget i skønne omgivelser op i Norge.
her med helleristninger strikket ind i en trøje. Hvis I ved, hvad helleristninger, tror jeg nok, det hedder. Det er de der malerier eller ting, der er hugget ind i stenene op i Norge. Men en meget utraditionel nordisk stil her for Arne og Carlos. Og der er virkelig udfordringer for strikkerne og for øjnene. Ja, hvis I har det lidt varmt hjemme i stuen, så er det altså fordi, vi er cirka 114-15 stykker samlet lige nu. Det giver sådan lige lidt ekstra varme, men godt, vi kan sidde hver for sig og hygge os sammen. Den sidste bog, som lige er kommet fra Rowan her lige på de sidste dage, det er denne her fra Georgia Farrell. Georgia Farrell har jeg mødt i London og er ung designer fra Rowan. Og hun går helt nye veje for Rowan, og det er jo dejligt at se, at sådan en traditionsrigt firma tager sådan en ung designer ind. Her er det sådan meget grafisk. Enkelt, kan I fornemme det? Med mønstrene. Går det godt igennem, Lone? Ja. Så det vil sige, så har vi ikke ude i farveskift. Her er der bare leget med ret og vrangmasker. Den hedder... Hvad? Ingen oversættelse. Nej. Den hedder My London. Og er sådan en lidt frisk, ungt pust i det klassiske firma. Lige præcis den her bog er ikke blevet oversat til dansk, så den ligger kun på engelsk. Det er den eneste i år, lige indtil videre i hvert fald. Og... Så tager vi herfra også en Rowan. Og nu løfter jeg lidt sløret for en lille hemmelighed. For hvis I har fulgt os på de forskellige medier, så har vi postet nogle billeder om, at vi alle pigerne hernede er i gang med at lave det, vi kalder en fredagstrøje. Og Lone er selvfølgelig færdig. Helle er færdig. Så Lisa, jeg håber, du sidder og strikker nu. Fordi Lisa og jeg, vi handler lidt bagefter, vi er ikke helt færdige endnu. Og Rita, hun kæmper også en kamp. Den anden dag skrev Lisa til mig. Jeg mangler kun det sidste ærme. Og jeg skrev efterfølgende, ja, jeg mangler også kun lige det sidste. Det var ikke bare ærmet, men der var jeg kun startet på nøgle nummer 1. Men cardiganen, altså denne her, vi har valgt. Lones her er strikket i feltet tweed. Det er også den unge Georgia Farrell, der har lavet designet for Rowan. Og feltet tweed har jo et flot spil med nister. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men der er en bord her med ret og vrangmasker, også sådan lidt grafisk, og så med de små dutter, der popper ud. Bliver der sagt, wow, det var dejligt. Godt. Smuk farve Lone har valgt, og nu skal I lige have lov at se min lille trøje. For den er ikke så langt endnu. Min lille trøje kommer her, og jeg har valgt sådan en super flot rødvinsfarve. Nu skal jeg lige vende den rigtigt. Jeg strikker den i originalkvaliteten, og det er den, der hedder Alpaca Classic, som er bomuld og alpaca. Så den får lidt fluffighed, og alligevel er der meget bomuld i, så det ikke bliver sådan en meget varm trøje til en pige, der er ved at få varmen. Så længere er jeg ikke, men jeg har dog fået delt og sat min ærmer her på linerne, og skal nu til at strikke kroppen, og om ikke ret lang tid skal jeg til at lave det sjove med mønstret, så det bliver godt. Men her er det også en super konstruktion, hvor der bliver taget mere ud på kroppen, end der gør på ærmerne, og det kommer til at give et rigtig flot ravland. Der er også strikket vendte pinde, så den er meget højere i nakken, end den er foran. Så dem, der kan komme ind i Stof og Sy, skal komme ind og se os. Jeg tror, det bliver både mandag og fredag, vi har trøjerne på, når vi lige når lidt længere hen på efteråret. Nu jeg lige var forbi de her ærmer, så er det de her kloverliner, jeg bruger, når maskerne skal parkeres til ærmer. Man kan selvfølgelig bruge en sikkerhedsnål, en maskeholder, men de er nogle gange lidt stive at sidde med, for man har begge ærmerne parkeret, og de er sådan lidt usmidige at hænge i strikketøjet. Så de her liner, som har en nål, der er nem og sætte maskerne over på, og nem at strikke dem tilbage fra, de er simpelthen geniale. Også hvis man sådan skal prøve noget, fordi man kan, der er en kort og en lang udgave af linerne, og på den måde, så kan man få mulighed for at prøve tøjet undervejs.
Så det er de her klover, maskeholdere i kort og i lang, jeg har brugt. Så har vi også lang jern i huset. Ja, opskriften til fredagstrøjen er på dansk. Er den lavet som kit endnu? Den ligger sørme også som kit. Spørgsmålet var på, om den fredagstrøje er et dansk mønster. Den er i vores hovedkatalog, det store katalog for Rowan. Men man kan også købe den som et kit, det vil sige som et garnet til. Så I finder den under garn, strikkekit, damer. Trøjen? Ja. Og det er altså herligt med de der kommentarer. I skal endelig bare byde ind. Her kommer trøjen tæt på med de fine mønstre. Den har et ret strikket kant oppe i toppen. Og jeg tror, Lone har en tråd hængende her, fordi der måske lige skal en enkelt knap i. Der skal måske hækles en transe. Og den her har... Du har lavet lidt længere ærmer, ikke? Ja, i opskriften har den 3/4 ærmer. Ja, men der er nyt garn for Rowan, og jeg kan faktisk godt vise jer det. Men vi har ikke fået mønstre til det endnu. Men hvis I gerne vil se det, så kan vi sagtens lige finde et par nøgler af det nye garn. Vi kan faktisk lige tage og kigge på den, jeg har herovre. Fordi noget af det nye garn... Husk kaffen. En af de nye garner, som er på vej, vi ikke har fået nu, vi har fået et testnøgle. Det er en ren kashmir. Smør 40 ren kashmir. Og det kommer på de her fed. Og når man får de her fed, så skal man jo have garnet vundet op. Og der er jeg jo sørme så heldig, så jeg har sådan en monster lækker garnvinder stående her. Det er Nit Pros garnvinder. Og hvis I skal være gode ved jer selv, så er det altså sådan noget grej her, I skal have stående. Hvis I kender Nit Pros strikkepinde, så den der bløde fornemmelse, man har, når man rører ved det lakerede birketræ, den er altså også i garnvinderen. Så super lækker udførelse. Den er smuk at kigge på, og den er super effektiv. Nej, vi har ryddet så meget op, jeg ikke har en saks. Vi ser lige, om jeg kan få brudt garnet. Tak for det. Er vi 123? Er vi 123? Velkommen til jer, der lige er kommet med. Husk, I kan se hele sekvensen igen på YouTube, når vi er over det her. Så kommer den ind og ligger på YouTube. Jeg fører lige garnenden ind igennem sneglen her. Og så sætter jeg tråden på tværs her i krydsnøgleapparatet, og så begynder jeg at køre. Og på den måde her, så går det altså som en leg. Og det her er lige så lækkert, det er lakeret birketræ, og der er ingen larm, og der er ingen... Det kører bare. Fantastisk fornemmelse at vinde garn op på sådan noget lækkert værktøj. Det kan købes som et sæt, så man køber altså både garnvinderen og krydsnøgleapparatet. Og det koster, er det 1.195? Ja, det er det. Jeg mener, det er deromkring. Og det er for et sæt. Men husk nu, I kan jo bruge koden i dag og i morgen. Efter år 2020 kan I skrive det med store bogstaver, når man er på hjemmesiden og handle i dag og i morgen indtil 23.59. Skriver man den ind om under navn og adresse, der kommer der rabatkode frem. Og husk at trykke på knappen indløs. Det er det, der aktiverer rabatkoden. Og rabatten gives altså på alle vores varer, blot ikke varer, der er nedsat i forvejen. Kan man komme ned med et enkelt fed og få det vundet op i butikken? Måske. Det er ikke noget, vi umiddelbart gør. Det er svært at sige, om vi har et i huset, fordi de som oftest bliver udsolgt lynhurtigt. Og nu skal jeg huske at sige, hvad spørgsmålet var. En spurgte, om man kunne komme herned og få vundet nøgler op. Men vi har ikke lov, at vi har et sæt i huset hele tiden, så det vil jeg ikke love, at vi kan gøre. De to nye kvaliteter... Kan vi lige gå op? Nå, skal vi... Jamen, så kan jeg tage dem på vejen. Ja.
Jeg skal nok huske på de to kvaliteter i Rowan. Jeg vil lige vise jer. Ja. Jeg vil lige vise jer noget andet. Nu vi lige har en bordplade. Jeg springer lige over i lang jern, som jeg lige nævnte for jer før. Jeg har strikket et halsrør. Og i bund og grund skulle det her halsrør bare syes sammen. Jeg finder lige et billede af det. Det er lang jern, og det er en kvalitet, der hedder London. Og London er en kvalitet, som har en farve og så sort tvistet sammen. Så alle nøglerne har altså en farve, måske bordeaux, men så tvistet med sort. Den her er sådan helt dyb blå lilla og tvistet med sort. Fin effekt i garnet. Og egentlig skulle det her halsrør se sådan her ud. Bare syet sammen til et rundt rør. Men vi kan jo godt lige lave lidt om. Så jeg vil have sat to knapper på. Her i bunden. Og så den kommer til at vippe sådan her ud, når jeg har den på. Så den kommer til at falde lidt ned på skulderen og kan vippe ud. Men jeg har ikke helt besluttet mig for. I skal hjælpe mig. Skal det være den ene eller den anden slags knapper? Jeg er lidt i tvivl. Så jeg kunne godt tænke mig, at I hjælper mig i kommentarfeltet. Skal det være bling bling? Og det er bare det, man kan skrive. Skal det være natur? Det er en træknap med perlemor. Eller skal det være matador? Det kalder jeg den her fine gamle knap. Altså det var lige sådan en hattedamerne, de havde i deres frakker. Så skriv i kommentarfeltet, om det skal være bling, natur eller matador. Jeg kunne godt tænke mig jeres hjælp. Der er allerede en, der skriver bling. Okay. Det er godt bare at komme med inputten, fordi det er, man står der og er i tvivl. Og nu skal jeg vise jer, hvorfor jeg er i tvivl. I kommer lige med her i søndagsbutikken. Fordi her står jeg foran vores knapper. Og nu er det ikke bare sådan, vi har tre at vælge imellem. Der er faktisk rigtig mange knapper. Og vi elsker knapper. Og vi køber dem ind i Danmark og i Europa. I Portugal har vi en knapfabrikant, vi besøger og har set hele produktionen. Og elsker simpelthen knapper. Og jeg tror, I kan fornemme, hvorfor. Så derfor er det faktisk en stor opgave at vælge den rigtige knap til sit projekt. Imens I lige kigger knapperne, så henter jeg lige de to nye Rowan-kvaliteter. Og nu kan vi jo lige teste, om lyden går lige så godt igennem, selvom jeg er langt væk fra kameraet. Så det kunne da være meget sjovt lige at få at vide. Så. Har I talt knapperne, mens jeg var væk? Lad os gå ned og fortsætte hernede. Ja, herligt med input til knapperne. Så fik jeg lige fat i de nye kvaliteter. Okay, ja. Vi skal nok huske, at der er nogen, der spørger til at se nogle af modellerne igen. Så den tager vi lige her, når vi er kommet igennem det hele. En af de nye Rowan-kvaliteter er denne her soft bouclé. Og det er simpelthen sådan, bouclé er jo, når der sådan er lykker på garnet, så den er sådan pudelhundsagtig og virkelig fluffy. Den er foreløbig i fire farver, men vi går og venter på den fine bog, der kommer med mønster, der passer til. Soft bouclé består af bomuld, alpaka, uld og en lille smule polyamid. Og så er der Merino Aria. Merino Aria er det her tovværksgarn, altså hvor det er flettet, og den er virkelig sådan, jeg skal ikke sige fluffy, fordi den har ingen hår, men puffy, kan vi sige. Puffy, sådan foam-agtig, skum-agtig. Mega lækker. Og Merino Aria består af 93 Merino, det var da mærkeligt. Og 7% kunststof, lige til at binde det sammen med. Den er foreløbig i 5 farver, men snart kommer der bøger til det her, og så bliver det meget mere interessant at vise, og vi får lavet nogle modeller.
vi hopper lige tilbage til Langjern. Langjern har jo et ungeprojekt, har jeg lyst til at sige, men i hvert fald en serie til tænk til nye strikkere. De behøver ikke at være unge. Og det er det, der hedder Wooladict. Wooladict er brandsmart, meget simpelt. Tre farver fokuserer de på, og få kvaliteter. Rimelige kraftige pinde, og modellerne er meget enkle. Så her kan nystrikkerne være med. Den ene kvalitet er Gloria. Glory hedder den. Og det er sådan en spundet, kraftig uld. Og den anden hedder, nu skal jeg se, Hope. Hope hedder denne her, som er sådan, har lidt et filtet look. Det her er sådan en smart poncho-model. Og de tre farver, de kører i, er blækblå, signal, orange-rød, og så toffee eller karamelfarvet. Så altså super smarte farver og et meget enkelt og skarpt koncept. Og det er også med danske instruktioner. Se lige om jeg kan bladre lidt her, I kan se her. Men også rigtig fint sat op og altså enkle modeller, hvor alle strikkere kan være med. Og dansk vejledning. Så har Helle Væver også været i gang. Hun har strikket denne her fine sag. Det er Filculana. Hvis I besøger Filculanas hjemmeside, selvfølgelig ikke lige nu, men når I får tid til det senere, så har Filculana lavet en fantastisk serie med forskellige modeller, hvor de har lånt forskellige designer ind, og de har sådan nogle københavnske undertoner. I hvert fald navnene og inspirationen kommer derfra. Så nu kan jeg ikke huske, hvad var det, den her hed? Kan I huske det? Nej. Nej. Ej, Helle, hvis du ser... Nej, det er ikke garnet, der hedder Saga. Kongens Have eller sådan noget. Eller også kan det være, Helle Væver ser med, hun lige kan smide det i kommentaren. Ind på Filculana. Gå ind under opskrifter. Det er jo altså gratis opskrifter, I kan downloade. Og garnerne har vi jo her i butikken. Denne her strikket i Saga, det er den gamle newzealandske lammeuld, altså en tynd, totrådet Kongens Have. Tak. Og en tråd silkemohair sammen med. Smukke, smukke farver. Og ja, som altid med Helle, fantastisk flot strikket. Men når I får tid, skal I lure forbi Filculana. Det er både børn og voksne og herrer, og det er sjaler, og det er trøjer, og det er bare gennemarbejdet flot design. Når vi så har alle de her skønne trøjer på, så skal de jo bruges. Og indimellem, så skal de vaskes. Og I skal huske, når I skal vaske jeres uldtrøjer og bruge noget ordentligt sæbe. Vi har eukalanen her, som findes i tre forskellige dufte. Neutral, det er ikke en duft. Og lavendel og eukalyptus. Og den er altså super god med et lille skvæt i. Og så hvis man vasker i hånden, så skal det ikke skylles ud. Så man ikke skal stå og arbejde med at skylle sæben ud. Endelig har vi fået eukalan på lager igen. Den har faktisk været udsolgt det meste af sommeren. En anden ting er, at vi skal vedligeholde vores trøjer. Denne her trøje er sådan en, vi har haft liggende i frokoststuen, og vi lige griber, hvis man lige fryser, når man sidder og spiser frokost og noget, og så render man lige og henter varer og noget. Så den har faktisk fået sådan et halvpjaltet udseende. Men det kan reddes. Er der lys nok her, Lone? Ja. Fordi vi har vores gliner, som er rigtig god til uldtrøjer. Glineren den har tre forskellige mundstykker, og det vil sige, at det er jo forskelligt, om det er sådan en fluffy kvalitet, eller her en glat kvalitet, hvordan ens fnuller ser ud. Så man kan skifte de her mundstykker, og sætte det mundstykke på, der passer, og på den måde
kan vi altså lynhurtigt få et super flot resultat igen på vores trøje. Den tager altså de der overlæggende, og I kan altså se her, hvordan den tager. Og det er bare nullermændene. Man kan se de her runde kugler, der ligger her. Wow. Så rigtig effektiv til at få lige strammet op på de der. Det kan ikke undgås på mange trøjer, man får det der slidpiling på de der bevægelsessteder. Og der er den altså bare super god. I den anden ende har den en almindelig klædebørste. Hvis det bare var, fordi man havde fået noget nuller på, så er det en helt almindelig klædebørste i den anden ende. Men de tre forskellige mundstykker gør altså, om det er en angora, eller det er en, det kan også være et par bukser, uldbukser, der lige har fået en let peeling, jamen så er der et mundstykke, der passer til den type. Så Gleaner, det er et sjovt navn, Gleaner, det er altså et super godt redskab til at bevare sin striktøj og flotte. Og der var en, der gerne lige ville se vesten igen. Der kom et spørgsmål på at få lov at se vesten igen. Vil I gerne se den på? Hvis så smutter jeg lige 30 sekunder, men jeg kunne bare mærke i dag. Det kan jeg ikke, fordi jeg har mikrofon på. Nå. Vi har det fedeste billede på Instagram. Ja. Fra i går. Lone siger, at der ligger det fedeste billede, om det er modellen, hun hentyder til. Det ved jeg sørme ikke. Men Lone siger, på Instagram ligger der et fint billede af mig. I denne her vest. Så, og det er fordi, det kommer simpelthen til at larme og bøvle med mikrofonen, hvis jeg skal skifte nu. Så det var mig, der lige fik en tåbelig idé. Men den er altså super fin på, og den her krave sidder bare pænt rundt. Så en rigtig fin vest. 132 mennesker samlet. Masser af lækker grej er der jo også. Og strikkepindesættene har jo været fremme i flere år, og de bliver altid opdateret, når vi kommer til en ny sæson. Vores æske er blevet sådan lidt mere buttet og lidt mere lækker at se på, og indholdet er lakeret birketræ fra 3,5 og op til 8. Så ligger der liner hernede i en lille taske. Her ligger der liner i 60, 80, 100 og 120. Sådan en æske her koster 625 kroner. Men den er der jo også rabat på, hvis I bruger rabatkoden efterår 2020 med store bogstaver. Husk at trykke indløs inde på vores hjemmeside frem til i morgen aften mandag den 14.9. kl. 23.59. Men vi vil faktisk også gerne lige lave en lille konkurrence for alle jer, der sidder og med lige nu her i dag den 13. september. Det er klart, at den her konkurrence ikke virker, hvis I kommer til at se det her efterfølgende på YouTube. Så for jer, der sidder nu, 130 mennesker, er der mulighed for, at en af jer kan vinde sådan et strikkepindsæt. Helt tilbage i starten af udsendelsen, der nævnte jeg, at vi var flagship store. Og hvad er det for et mærke, vi er flagship store for? Det skal I skrive i kommentarfeltet, hvilket mærke eller brand, som vi har garn fra, er vi flagship store. Skriv det i kommentarfeltet, og så vælger vi en her til sidst, som vinder et strikkepindsæt. Konkurrencen gælder kun i dag, den 13.9. for jer, der er med online direkte. Så har vi lige et spørgsmål til vesten, om den kun findes op til 42, og det er godt. Ja. Men det der, det er den lille størrelse. Ja. Spørgsmålet gik på vesten, om den kun går op til 42. Og det er rigtigt, den er kun lavet 36-38 og 40-42. Det her, det er den lille størrelse, og den passer jeg som er en 40 med de her, jeg render rundt med. Den passer jeg fint. Man kunne eventuelt gå op på en større pind, eller også så kan man forøge med en rapport. Men det er rigtigt, den går til 40-42. Nogle andre nyheder i strikkegrej, det er en fin lille taske her, og i denne her taske fra Knit Pro, der er der strømpepinde i de korte længder. Så det er 15 cm længde strømpepinde, og det er fra størrelse 2,25, 2,5, 3 mm og 3,5. Nu har jeg simpelthen så varmt, så mine briller lige ved at glide ned.
Det var et strømpepindsæt, som var en nyhed. Og en anden nyhed, samme type taske, er hæklenåle. Hæklenåle med de lakerede birketræs skafter. Og størrelsen hedder, er det ikke 2,5, den vender forkert? Ja, 2,5, 3, 3,5, 4 og 5. Så fine, gode, både gaveidéer og ting at skrive på ønskelisten, eller bare forkæle dig selv med. I det samme mønster, som er på de andre strikketasker, altså det her sådan lidt lalabalin-agtige stof, så er der forskellige strikketasker. De er alle sammen lagt ind på vores hjemmeside og er super gode til opbevaring af alt vores grej. Her kan man have liner og tilbehør og pinde sat ned i lommerne her til sådan en lille tag med sig en lige til det der projekt, man har i gang i, så ikke man skal have sådan en stor kuffert med hver gang. Denne her er lidt mere udførlig, også med plads til pinde ned her i lommer og plastiklommer til alt grejet. Så rigtig gode praktiske løsninger i en masse fine tasker. Husk, dem er der jo også rabat på i denne her weekend. Så skal jeg lige kigge her. Ja, vi mangler lige at få snakket videre om Sandnes. Sandnes var vi lige kort ind over på et tidspunkt. Indtil videre har vi fået 5 Sandnesbøger. Børn, det er smartgarnet. En hel bog for 2-12 år, strikket i smartgarnet. Nummer 2009 hedder den. Og 2010 er en voksen, den der hedder Hverdag. Jeg er nødt til lige at læse, imens jeg snakker her. Hverdag, som har nogle fine modeller med snoninger og bobler og... Prøv at se denne her. En fin drejning af noget klassisk norsk. Der er snoninger, og den er lidt kimono-agtig, og så har den sådan lidt norsk mønster nede på ærmerne. Rigtig spændende modeller. De har fornyet så rigtig fint igen, Sandnes. Der er også en, der spørger, om der var en opskriftholder til det der med en grøsager. Der er en opskriftholder, ja. Der kom et spørgsmål på, om med alt det der strikkegrej, der er en opskriftholder. Og det er der i de der Lane Grosse-tasker, den der står op lodret med magneter. Den findes også i den samme serie. Her har vi den, vi lige havde kort forbi før, med veste og små, fine bluser med puffærmer. Også nogle kraftige poncho capes. Sådan noget som det her. Til sådan noget overgangsnåde, inden vi skal have i frakker og jakkerne på. Så er der kommet et hæfte udelukkende med strømper. Til herrer og damer, og store og små. Og jeg synes, der var sådan et herligt billede. Men ja, se lige her, hvor mange strømper. Og en mere til børn, som selvfølgelig også skal have veste. Og der er også nederdele og rigtig fine ting. Det er både til drenge og piger, hvis jeg husker rigtigt. Kan vi? Jo, der er en fræk knægt her. Så... Godt til både børn og voksne fra Sandnes. Kvaliteterne kører videre fra Sandnes. De holder sig til deres faste program. Og det er jo fordi, det er super gode kvaliteter, som bliver produceret på fabrikken oppe i Sandnes i Norge. Nå, nu er det der, jeg skal til at tænke på, om der er noget, jeg har glemt. Og det er også her, hvor I skal til at komme med nogle spørgsmål, hvis I har nogle spørgsmål, I skal spørge ind til. Jo, jeg har glemt noget. Fordi lige her... Har vi et svar? Ja. Lige her står svaret jo på vores konkurrence. Og vi har på forhånd valgt ud nummeret på den besvarelse, der kom ind. Og det er Connie Fenger Hjort. Du har vundet et strikkepindsæt. Vi tager lige og kommunikerer her efterfølgende, Connie, hvordan vi finder ud af, at du får fingrene i det. Tillykke med strikkepindsættet til Connie Fenger Hjort. Og udover det, bag ved det fine Rowan-skilt, der har vi fået nogle fine stoffer. Der skal syes projekttasker, og gud, hvor ville jeg gerne have nået at have syet en til i dag, men det nåede jeg altså ikke. Projekttasker er bare så søde at have. Min gode gamle, hvor har jeg smidt den hen?
lige bag ved mig. Gud, fik den lov at være med i billedet, fordi den er jo slidt og været med ud at sejle og med ude i svenske skove og alle mulige mærkelige steder. Men det er bare rart med de her projekttasker. Her med vokstue indvendigt, det er jo fordi jeg sejler, så jeg skal være sikker på, at mit strikketøj ikke bliver vådt. Der er en meget glad Connie, det var godt, Connie. Ja. Jeg får lige et stikord til, at der jo ligger en YouTube-film om, hvordan man syr sådan en taske her. Så den kan I se inde på vores YouTube-kanal. Men det, jeg vil sige med stofferne er, at det er ikke noget nyt, at der er garn på rullerne og der er får på rullerne. Men det nye er faktisk, at den her er med hæklenåle. Så den serie, der lige er kommet, Annemette har lige lagt den ind, det er med crochet eller med hækling som fokus. Blandt andet, prøv lige at se den her fine med alle mulige hæklede firkanter. Ja, med navne på. Og der er en af rullerne, hvor det udelukkende er hæklenåle, der ligger på. Så dejlige nyheder i vores fine stoffer, at vi også har fået hæklingen med ind i det. Denne flotte sag her, har jeg snakket om den? Nu kan jeg simpelthen snart ikke huske det. I får den lige igen så. Det er Harmony, og det er også et bouclé-garn. Nej, den har jeg ikke fortalt jer om. Skønne farver, og det er Lalla Berlin. Den er med i lookbooken, som jeg lige har kylet væk. Ja, kommer lige bagefter. Allegra er også med i lookbook. Lookbook er den fra, så jeg kan jo også se, at jeg er lidt diffus, fordi den har lige været her. Der var den. Tak for det. Allegra, det er Chubang farvegarn, og det er monster tykt, og man skal bruge 16 nøgler til en cardigan. Men det giver jo altså de der fede look af de her cardigans, som er meget farverige. Der var den. For eksempel sådan noget som det her. Men også smart selvfølgelig til huer og tørklæder. Super sjovt garn med masser af farver i. Til gengæld er Harmony mere stille og rolig. Man giver en masse struktur i den her bouclé. Og der er der for eksempel... poncho, eller det her. Og så kom jeg også lige forbi den her, den er altså også for sindssyg, og det er den kvalitet, jeg selv står her på. Den, der hedder, kan I huske det, Nutella? Nej, den hedder Nuvuletta. Og I skal lige se en mega flot model i den. Ja, den var her lige, den kommer her. Prøv lige at se. Vanvittig flot struktur i den her Nuvuletta. Der er en, der også gerne vil have lidt forslag til en, som aldeles ikke tåler kras. Der kom lige et spørgsmål tidligere. Hvad var det, der blev spurgt til? Det er rigtigt. Jeg skal lige fange min BH. Der bliver spurgt til, om vi holder kursus hernede. Og det gør vi faktisk. Vi har stadigvæk vores temakurser hver fredag. I fredags havde vi faktisk i strikketeknik. Vi var 9, vi havde 2 store borde imellem, og vi sad med pæn afstand og gennemgik forskellige strikketeknikker. Så vi kører stadigvæk vores kurser, temakurser hver fredag, både med syning og med strik. I kan se vores aktivitetskalender altid inde på forsiden på Stof og Sy, der kører aktiviteterne, hvad de næste kursus det er. Så jo, vi har gang i kursusaktiviteten, det mener vi godt, vi kan forsvare med den plads, vi har her i butikken. En ting, jeg lige kommer i tanke om, som faktisk ikke står på sedlen, og den er faktisk lidt kedelig, det er jo, at vi desværre har været nødt til at skulle aflyse, eller ikke vi skulle, men kreative dage er aflyst. Den store messe i Fredericia, hvor vi jo plejer at være nede, og vi plejer at møde rigtig mange af jer i den weekend, er aflyst i år. Og vi forstår det fuldt ud, og vi kunne også mærke, at vi havde faktisk ikke lyst til at komme på en messe, hvor der er 20.000 mennesker hen over en weekend. Det hænger ikke sammen med tiderne lige nu. Så I skal følge med vores forskellige medier, nyhedsbrev og det hele, for vi vil lave noget ramasjang, og vi har en masse ting i støbeskeen. Jeg tør ikke sige en lyd. Jeg skal have mit personale med, jeg skal have min mand og min mor og hele mit bagland med, men vi kommer til at lave en masse ramasjang i den weekend.
Så I skal bare følge med på de forskellige medier, I møder os på, og se, hvad pokker der sker hernede i weekenden omkring den 3., 4., 25., 26. oktober. Mere om det senere, for vi skal bestemt ikke falde i søvn den weekend, når vi nu ikke kan komme på messe i Fredericia. Var der flere ting? Ja, jeg har lige. Vi tager lige de sidste ting her. Ja. Diamante, det er simpelthen glimmergarn. Og det her, det er glimmergarn med paljetter i. Og det findes i, jeg tror, 15 forskellige farver. Brillino er en tynd glimmergarn, uden paljetter, men bare med glimmer. Også i lige så mange farver. Det er nogle nøgler, man kan lave en masse sjove effekter med. Vi har lige nået at lave lidt strikkeprøver. Lone havde det lige i hænderne i går. Og her er en prøve på de forskellige, enten alene, eller strikket med, eller strikket ind som striber. Og her har vi paljetgarnet her. Så sjove effektgarner, der kan godt være glimmer i ribkanterne for eksempel, eller paljetter rundt i halskanten. Virkelig fine effektgarner, der giver noget bling. Det er meget svært, at der er en, der spørger til, med, hvad for noget garn man kan bruge, der ikke krasser. Det er i hvert fald mega svært at håndtere online, så der kan jeg kun råde dig til at bruge din fysiske garnbutik og gå ned og mærke, hvis det er her hos os, du kan mærke alle kvaliteterne. For man kan ikke over en kamp sige, at det ene uld krasser ikke, og det andet uld krasser. Nogen er helt allergiske over for uld, så skal man slet ikke have uld. Andre har bare selv en fornemmelse for, at man synes, der er noget uld, der krasser. Du skal helt sikkert bruge din fysiske garnhandel, så du kan komme ned og mærke på kvaliteterne. Og så skal vi huske, at lige nu, hvor det er lidt varmt, så kan alt uld godt føles, som om det krasser lidt, når det er varmt. Men selvom jeg har stået her i badende projektør, været fuldt koncentreret på at informere jer, så har jeg haft det fantastisk i denne her lækre uldkvalitet. Men brug de fysiske garnbutikker, så I kan mærke, I kan se, I kan føle. Brug de danske butikker. Lad vores penge blive her hjemme i Danmark, så vi får det her samfund godt op at stå igen. Nå, nu går vi sgu lige pludselig over i politik. Det var ikke det, vi skulle. Jeg har lige en enkelt strømpegarn tilbage. Den ligger her og ser lidt kedelig ud efter alle de der flotte farverige. Men den er rigtig lækker, fordi det er en merino strømpegarn. Mile White er Jolana Grossas strikke eller strømpegarn. Mile White står for hele deres strømpegarnskollektion. Og de har simpelthen lavet en luksusudgave i strømpegarn med merino uld. 100 grams nøgler er det her og findes i de klassiske farver. Men de supporterer jo så netop også alle de her super flotte flerfarvede garner. Jeg tror sørme, jeg har nået hele vejen rundt. Hvad? Nå ja, der er nogle tumlinger. Hvor er de hen? Dem har vi ikke fået herhen. Nå ja. Er der en, der kan finde en tumling hen ved disken? Jeg har lige fået lov at låne Lones strikketøj, for vi skulle lige se, hvad Lone har på pindene. Lone, hun er ved at strikke et tørklæde, et lille tørklæde, i en ny kvalitet, vi også har fået. Det er en Lace Zeta Mulberry, og de fleste af jer kan hurtigt oversætte til, at det er simpelthen noget med silke. Så det er en super glat og blød kvalitet her, ikke så uldet. Og den har 175 meter på 50 gram. Det er 35% silke, 35% alpaka og 30% merino uld. Vi laver et lille tørklæde, som vi har lavet tidligere i nogle fine garner. Så det kommer til at blive som sådan en lang, smalt sag her, der lige kan ligge fint rundt om skulderen. Så det var et af de projekter, der er på pindene lige nu. Jeg hørte ikke, du kom med en tumling, Lone. Du listede. En tumling, den er svær at komme stille med. Det er sådan en her. Kan I høre den? Og det er simpelthen, hvad kalder man sådan en? Et aggregat til at putte ind i tøjdyr. Den findes, det her det er den store, den findes i en mindre udgave. Så hækler I en ræv, eller hækler I andre små sjove tøjdyr eller rangler. Så kan man altså putte en tumling ind, og det vil altid få dyret til at rejse sig op og sidde på den måde, og så med den fine lyd i.
Så det var tumlingerne, de her. Jeg tror, at vi er ved at være der, at vi skal takke for i dag. Og jeg håber, I har fået strikket med, samtidig med, I har fået information om, hvad der sker i garnverdenen. I hvert fald her hos os i Stof & Sy i Skanderborg. Det er dejligt, I støtter om, og jeg synes, det er fedt, vi kan være over 100 mennesker samlet. Og husk nu at bruge os, vores webshop. Kom ind forbi i butikken. Vi har åben hver dag, og vi har vores restriktioner med håndsprit og passer på hinanden. Der er mulighed for at bruge webshoppen med ekstra rabat i denne her weekend. Det vil sige, så i dag og i morgen, frem til den 14. i 9. 23. 59, der gælder rabatkoden efterår 2020, skrevet med store bogstaver. Husk at trykke indløs, og så får I 10% rabat på det, I ligger i kurv. Det gælder ikke på i forvejen nedsatte varer. Rigtig god eftermiddag til jer alle sammen, og der bliver mange, der takker af nu, og tusind tak, fordi I har været med. Det er rigtig skønt, og hold øje med næste gang, vi finder på noget sjovt. Rigtig god søndag.